akustisk guitar. Men du må ikke bede mig om at vælge imellem. Vi har lagom, som er det svenske ord for midt imellem. Altså, vi har vel også for meget. Jeg ved ikke, man kan jo ikke få nok af musik og øl og venner og sådan noget. Ja, altså, godt klar over, at der er mange, der synes, jeg blev lidt en lille smule politisk med den der Frit Land-sang, for eksempel. Men det var jo heller ikke meningen, at jeg har aldrig ligesom haft lyst til at være sådan en politisk troubadour. Det synes jeg er meget gammel. Jamen, jeg er vel nok et B-menneske, så. Men som musiker, så kan man jo også godt lige få den helt rigtige linje klokken 2 om natten. Spiller det ikke nogen rolle, om man er stået op klokken 7. Nej, jeg vidste, det måtte komme. Men du må ikke spørge mig om det. Rolling Stones om natten, og The Beatles om dagen. Det må blive byen. Altså, jeg er ikke så god til natur generelt. Bare sådan, altså, dyr og krat og mudder og sådan noget. Introvert. Jeg arbejder på det. Jeg, helt klart. Man er en rigtig dårlig vane. Som du især hører sportsstjerner i interviews omtale sig selv som. Og jeg gør det også selv.